Oh, here we go. Whoa! Hej med alle sammen, og velkommen tilbage til noget Red Dead Redemption 2. Jeg har fundet et ben. Jeg er på vej til en mission. Jeg har fundet et ben. Jeg tænker, vi starter her. Nede i kommentarerne, så anbefale mig en film. Anbefale mig en film. Jeg kunne godt bruge en anbefaling til film. Ikke en serie. Oh my god, hvad sker der her? Ja, så anbefale mig lige en film. Åh, den her hest er ikke helt tryg lige nu, så jeg tror lige, vi stiger af og lige siger, den skal slappe af. Jeg tror, den stresser lidt over det her blodet måske. Den ved måske godt, det ikke er helt cool. Og det er bare min midlertidige hest, den der. Hvad sker der, mand? Look on my works. Jesus! Okay. Det er virkelig en krop, der er blevet hængt op her. Det er da forfærdeligt. Der er blod, fortsætter herom. Ej, og det er vildt nok det her. Okay. Hvor blev min riffel af forresten? Det forstår jeg ikke. Jeg tager altså lige en pistol frem her. Sådan er det nu let. What the hell? Okay. Det var... noget... Jesus Christ. Men der er ikke noget, vi kan ikke rigtig gøre noget her. Det er bare vanvittigt. Okay, så der foregår et eller andet. Look on my works. Okidoki. Nå, men fair nok. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre her, men så er vi ligesom i gang. Fair nok. Lad os komme tilbage til lejren og tage en mission her. Og væk med den her pistol. Det her spil, det bliver bedre. Stille og roligt. Det vil jeg tale om i dag. Nå jo, hvad YouTube betyder for mig? Jamen, jeg håber, I har fået et indtryk af, hvad YouTube betyder for mig i det seneste afsnit. Ja, Gengrums, det er stadig noget af det største for mig. Da jeg så dem i virkeligheden, og så dem i DR-koncertsal, der min kæreste var med, Birgitte, og lige før de kom på scenen, det var Jacksepticeye og så Gengrums. De fleste kender nok Jacksepticeye, hvad jeg på, men han var der, og det synes jeg var sjovt at se, om virkelig var sådan, Jacksepticeye, han findes, han er mega lille. Og så var han sådan, nu kommer Game Grumps. Og jeg var sådan, min kæreste sagde, at jeg rystede, tror jeg, før. Fordi der er et eller andet med, nogen jeg har hørt og føler, jeg kender så godt, som så pludselig kommer ud på scenen. Altså det der med at få bekræftet, når de her mennesker findes i virkeligheden, og se dem i virkeligheden. Og det var helt vildt. Det var så vildt, og jeg sad på forreste række, første plads. Lasse Vestergaard sad bare i pladser tilbage bag ved mig. Og jeg var også bare sådan, vi var begge to sådan, kender hinanden. Men det var bare sådan lidt, altså jeg vidste godt, at Lasse ville være der, men det var, det var så sindssygt. Jeg tror begge to var helt sådan, hold nu op. Og Susie, som er Aarons kæreste, det er så, altså til fare for, at I stopper med at se min kanal, I kid you not. Så det her med, altså Game Grumps, jeg kan ikke anbefale dem nok. Det kan jeg ikke. Det er det bedste. Altså, hey. Okay, Dutch. Okay. Så de havde et eller kæmpe røveri, eller hvad? Og så mistede de pengene? Spillet er blevet meget bedre efter det her nu. Jeg føler friheden i spillet, og tænker galt, og jeg myrder uskyldige vidner, og I ved. Standard. Fungerer det her med den her trappeafgrund? Det må jeg så også meget gerne skrive, eller skal jeg have bare sådan en hel masse emojis, bare sådan, det her YOLO, og sådan, bare have sådan en hel masse dansende Fortnite-figurer. Det er jeg sikker på, I synes er mega lolleren. Skal jeg stoppe med det her? Det lyder forfærdeligt. Men jeg elsker, når voksne prøver at tale om sådan nogle ting. Det kan jeg ikke understrege nok. Jeg synes, det er så sjovt. Hvordan i helvede, eller hvordan i alverden, skifter jeg våben? Oh, Arthur, it is good to see you. Tak i lige måde. You okay, Maybeth? Just great, but I nearly got killed back in town. Nå ja. They caught me robbing from a store and I ran for my life. You weren't followed here. Arthur Morgan, of course not. Who do you think you're speaking to? Mary Beth? Girl. Eller Anne, eller... det er som om, jeg kan gøre et eller andet her, ikke? Nej. Der er sådan en kiste med ammunition, er der ikke? Eller, jeg er forvirret.
Men der er lige der. Lige der. Som om der er lige der. Er det her? Jeg kan bare ikke rigtig bruge den, synes jeg. Det er virkelig som om, at jeg burde kunne bruge det her. Jamen, det kan da også bare være lige meget, så jeg skal alligevel lige sove, tror jeg. Gør ham mere frisk igen, og bare få det til at være lyst. Lad os se. Inspect. Okay, fair nok. Doesn't matter. Nej, jeg behøver ikke. Jeg skal bare sleep. Sleep. Sådan der. Morning. 8 timer. Solid. Så ja, i hvert fald, det var helt vildt stort for mig at se Game Grumps. Jeg ville gerne have mødt dem, det fik jeg ikke mulighed for. Jeg håber, det er engang på den anden side kommer til Danmark. Eller i hvert fald, Dan fra Game Grumps har et band, der hedder Ninja 6 Party. Og de ville i hvert fald have en europæisk tur. Så jeg tænker, at hvis de kommer til et land, så kunne jeg bare tage altså London eller et eller andet, altså England. Eller et andet, så ville jeg tage til det land sammen med min kæreste, og så kunne vi ligesom også opleve dem. Hvad? Okay, så lad mig dog... God damn, bruge den her over. Hvorfor kan jeg ikke bruge den her? Det er bare, er det under? Det kan da ikke passe. God damn it. Nå, det er jo simpelthen... Jamen, det kan da også bare være lige meget så... Som min hest ville sige. Lad os tage en mission. Skal det også virkelig passe, at jeg skal gøre det her hver gang? Hvordan... Jeg vil bare gerne have kortet frem. Det kan da ikke passe, at jeg skal trykke det her map hver gang. Det var lidt mærkeligt, ikke? Lad os tage whatever den her. Og min hest er her. Nej. Jo. Okay, så først hest. Fjerner jeg så også lige den her. Først hest. Og så kan vi se, om vi kan ompakke den måske. Jeg tror måske, det kan gøre, at vi kan vælge våben. Måske. Der er også mad herover, men igen, det er grayed out. Så det er måske simpelthen, fordi de ikke er der, menneskene. Det er det nok. Det er nok det. I guess. Lad os se, om vi kan sætte nogle andre våben på den her. Nu prøver vi lige. Det plejer man da kun, ikke? Come on, mand. Cargo. Okay, er det alt den ting, den har, eller hvad? Jo, satchel. Provisioner. Den har ret mange ting på sig. Eller er det bare mig? Hvad med våben? For satan. Nå, det er måske, når vi er udenfor, så kan vi vælge våben på den. Nå, lad os tage med ham her. Som står på den der. Der er et eller andet galt her. Vent i. Okay. Der er et eller andet galt her, fordi han sidder tydeligvis og laver et eller andet med den her. Men i stedet for, har han valgt at stå op på den her. Ved du hvad, lad os tage med ham. Go hunting. Ja, det var mening. Ja, ja, hvorfor ikke? Exit pursued by a bruised ego. Åh, riffle. Måske får vi den riffle. Det ser sådan ud, ikke? Ej, han ser sej ud, mand. Åh, for her. Ej, jeg kan godt lide det look, jeg har nu. Jeg skal lidt mere... Hvad var det? Er det en hest, der pruttede? Det var det ikke. Eller var det bare min headphone? Let's go then. Det var nok min headphone. Jeg synes, jeg hørte sådan... Jeg skal også gerne have en helt sort hest, men den der warhorse, hvornår fanden kan jeg få den? Hvor fik du den? Nogle big, loudmouth bastard tried to rob me, was out riding, so I... Well, you know how it is. I see. Let's take him to Valentine. It's on the way. Sort of. There's a decent dealer there. We'll unload him. You can buy yourself a new horse. Put your saddle on them. Let's get going. Fit. Stop lige her. God damn it. Hvad? Hvordan gør jeg det? Focus horse. Remove saddle. Okay, den står så lige nu og bare møver ind i den anden hest. Hest. Du står virkelig irriterende lige nu. Pat, vi er nødt til... Okay, der er et eller andet galt her. Okay, der er et eller andet, der ikke fungerer lige nu. Sådan der. Stille og roligt. Ja, gå hest. Du skal ikke være min mere. Gå væk. Kom nu. Sådan der. Og så til min nye kæmpe hest her. Saddle up. Det ser sejt ud. Jeg ved, at alle heste kan dø jo.
Lige pat den at. Klappe, lappe, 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 kæmpe hest, hva'? Lad os lige study den. Det er sådan der, nu ved vi vel et eller andet om den. Sådan der. Haps! Ja, den er stor. No bar fights, please. I heard about that. I'll do my best. We're heading out. Might be gone a couple of days. Virkelig? They got a good range of horse tack at the Valentine stables. Some beautiful saddles. Hvordan var det nu, jeg klappede den? Yeah, what happened to that? R1? Det var ikke R1. Heller ikke det der! I remember now, just about. Turned into a long day. Jeg har aldrig glemt, hvordan man går. Jesus Christ. Mac went crazy, threatened to kill the whole town. Super. Was passed out so cold we left him there. Came back in the next day and wow, en flot hest her. Sådan ud fra min meget manglende ekspertise på omkring heste. I miss those boys. Jenny too. She had some spot, that girl. It must be pretty hard on Lenny. You could tell he was sweet on her. Well, Lenny and Jenny could never have worked. That's like. Den der hest er bare dobbelt stor som den anden. Jesus Christ. Det er stadig sådan en intro, det her virker som om næsten, gør det? Yeah, maybe you're right. Just feel a bit like our luck died with them too. Nonsense. We'll be all right. Just need some money to get back on our feet. Jeg vil gerne lige, når vi stopper, så vil lige se, om jeg kan faktisk kan skifte våben på den der hest der. Vi har stadig en del forskellige våben. Nå. Men jeg, hvis I har nu talt om det med YouTubere. Når du L3. Sådan der. Okay, det var det, der var. Your bonus horses will be available to collect at in the stables. Yes. Go sell that big fruit. Buy yourself a horse. Okay. Fedt. Så nu får vi en bonus horse. Er det her? Men vi skal virkelig jage en bjørn. Er det her? Lead? Nej, ikke aim. Hallo. Jeg skal lead horse. Horse weapons. Hov der. Okay. Repeater. Vermintide rifle. Og. Okay, så den har mega høj damage. Rimelig shitty fire rate. Men lad os prøve at køre med den. Og. Kan vi kan tage her. Normal repeater. Pump action shotgun. Vi er nødt til at prøve en shotgun i det her spil, mand. Det kunne være lidt sejt. Fedt, fedt. Alles godt. Hvor var det, jeg skulle? Nå, derovre. Hvordan? Herinde. Nå, vi skulle have reddet den herinde. Ahaha. Men ja, hvis der er nogen af jer, der har sådan en eller anden YouTuber i virkelig, eller flere, hvor I virkelig sådan føler, at I kender dem og sådan nogle ting. Skriv ned i kommentarerne. Nysgerrig. Jeg har lyst til at, måske lyst til at tjekke dem ud også. Det er også lidt det. En warhorse for eksempel. What about this one here? You looking to sell? Yep. You got papers? No. No papers. Well, of course that's going to affect what I can pay. But your luck's in. I got a fella who's been looking for a horse like this for a while. He'll pay a good price. Otherwise, I can always stable him here for you. Here, take a look. Okay. Jeg har i hvert fald en. Burde jeg have. Hvordan gør jeg det her? Sell. Nå, fænder. Ja. Sell. Hvor meget giver den? Den giver 5. Det er jo intet. Men det er lige meget. Der blev den sådan.
Er der ikke flere end dem? Dutch Warmblood. Noget brunt hoved. Hvorfor kan jeg ikke vælge min bonusheste? Det var da helt utroligt. Er det den her? Det er da ikke. Den... Nå. Ej, den... Er der forskel på dem her? Ja, der er. No. Jeg kan have en hurtig. My horse. Hesti. Det er nu officielt hesti. Godt arbejde, Thomas. Hvad er det? Tag and service. Tag grooming. Jesus, jeg kan også customize den. Kan jeg give den fælge på, eller hvad fanden? Horse care package. Hvad? Fully restores all... Jesus Christ, man kan lave mange... Manage hold. Horse provisions. Apple. Det her spil. For detaljeret til mig. Jeg kommer aldrig til at dykke ned i de her ting. Det går ikke det samme i GTA. Jeg har sat lys på min bil, og jeg gjorde den skudsikker, men ellers var det det. Det er sådan kun en af dem nærmest. Jeg skal have noget nyt tøj til ham. Jeg vil virkelig gerne have en sådan rigtig cool jakke til ham. Han ser nu også sej ud. Her er dine papirer. Og på mig. En ny grooming-brush. Og nogle treats. Alright, du. You treat this fellow well. I know he's gonna look after you just fine. Kom så, hesti. Jesus Christ. Oh. Tak. Nu skal vi ud. Vi skal ud og jagte en bjørn nu, ikke? Mount your horse. Jeg er klar til at mount the horse. Horse weapons. Har jeg stadig de samme? Nej. Det kan da ikke passe. Jeg har ikke skiftet min våben bare på grund af det. Gør den det? Ja, jeg skal nok. Slap off, man. Har vi ikke stadig? Jo, nu har vi alle tingene. Tak, og nej, lad være med at trække din pistol. Jeg ved godt, bare gå over. Sådan der. Kæft, hvor det flot, det er at spille. Nej. Så prøv lige at tage den i... First person. Hey, det her får jeg køresyge af. Kan vi tage cinematic camera i first person? Nope. Ej, hvor det mærkeligt der. Ej, det er vildt nok at køre first person mode her. Lad os prøve det. Okay. Men det var... Range. Jeg kan ikke finde ud af, om det er en shotgun, eller... Jeg tror faktisk, det er enkelt skud. Det finder vi ud af. De har nogle weird konflikter i den her gruppe, mand. Oh, godt scene. Hvis der du skal jo sige, hvis der er noget, I synes, jeg vil tale, eller hvis der er noget, I har lyst til at høre om, whatever, min barndom, alle mulige ting, jeg skal nok komme ind på tingene, så skriv det ned i kommentarerne. Jeg er meget åben for at fortælle om mig. Plus det er nemt, fordi jeg kender mig rimelig godt, synes jeg. Ja, rimelig godt, vel? Man skal altid tro, at man ved alt om sig selv. Jeg var ved at blive fyret den anden dag. Eller ikke ved. Det kan jeg lige tale om lidt. Det har I sikkert hørt om. At DR, jeg arbejder i DR, jeg arbejder i DR Ultra, jeg arbejder med DR Ultras YouTube-kanal. Det er ligesom den, ja, det er min. På nogle forskellige måder. Jeg passer den, jeg laver ikke alle videoer, men jeg bestemmer lidt nogle gange, hvad der kommer på. Så jeg arbejder hos DR. Som nogen af jer måske ved, så blev DR skrået rigtig meget ned. Og det vil jeg ikke udtale mig om, det er en god eller dårlig idé. Altså, ting tilpasser sig, sådan er det. Men i hvert fald, så havde vi en dag, hvor at vi alle sammen fik at vide, ikke at blive fyret. Så det var ret vildt. Vi havde en dag, seriøst, hvor... for ikke så lang tid siden, hvor vi var alle sammen på arbejde. Eller alle skulle være på arbejde.
Og så inden for, jeg tror det var imellem klokken 8 og klokken 11, der kunne vi blive ringet op og få at vide, at vi var blevet fyret. Og så når alle dem, der skulle fyres, havde fået det at vide, så fik vi en mail om, at sådan, nu er alle dem, der har fået det at vide, de har fået besked. Og det har vidst vi noget tid før, ikke? At det, den dag ville komme. Det er en ret vanvittig dag at være på arbejde. Rabbits. Maybe we should catch one to cook. Sure. Try and shoot one. You don't want to use anything too powerful on a small animal like that. No. Just ruin them. Best thing's a bow or a 22 caliber varmint rifle. Oh, har vi det? Det har vi ikke, har vi? Jo, vi har. Vi havde en. I've hunted rabbits before, you know. Hvor blev de af? And obliterated them with a shotgun, if I remember right. Wow. Hunt a rabbit. Hvordan er det nu? Det var... Var det i... Ja, okay, her. Så focus on track. Man kan ikke se det her. Ej, jeg kan virkelig ikke lide... Oh, hvad? Hvorfor? Hvorfor? Hvad sker der? Tracker den noget? Okay, jeg er lidt forvirret nu. Det er også fint nok. Hvorfor? Oh, der... Okay, jeg fik en. Den styrer mærkeligt, mand. Halløj. Wow. Jamen, hej. Hold da op, det er vildt nok, at de... Sådan. Okay, det der er steg der... Det burde jeg nok bruge lidt mere. Der er en til hernede. Track. Jeg kan bare ikke se den. Det er track der. Når ikke jeg er der. Hej, mail. Det kommer jeg sgu ikke til at forstå det her. Hvad? Når den er helt herover. Så den sidder et eller andet sted. Okay. Jeg skal bare tilbage egentlig. Unknown animal. Unknown animal. Det må da bare være den. Eller hvad? Er det sådan her, vi finder ud af, at det er en bjørn eller hvad? Okay. Hvor? Sidder der noget der? Jeg synes det her, okay, det er endnu sværere. Ej, den, okay, den er løbet langt væk. Ved hvad, dropper det her. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal lige nu. Nu er det bare væk. Okay. Jamen, super. Hvad? Der er en and der. Nå, fint nok. Fint, vi fik en kanin. That's kind of weird det her. Nå, fair nok. Ja, i hvert fald, vi havde en dag på arbejdet, hvor vi fik at vide, I kan blive fede i dag. Og har bare været klar til det. Fik også ret meget hjælp heldigvis til sådan at få at vide sådan, det her kan komme til at stresse lidt. Og stop med at løbe. Og det er hårdt for ham at gå op ad bakke. Shit, mand. Og så drainer den ellers. Jeg vil gætte på, at den begynder at tage selve det der lyn der. Ej, Jesus Christ, det her spil, mand. Ej, det er sådan lidt for meget. Ja, og så tager den efter at den overordnede. Og det er spøjst at spille i first person der. Sådan der. Tak. Åh, oh, nej, okay. Items. Så har vi den her nu. Sådan der. Okay. Nå, i hvert fald, jeg blev ikke fyret, så hurra for det. Det var desværre nogen, jeg kender, som blev. Hvilket var sindssygt nedrørende. Også bare det at vide, at man sådan går og venter på en dag, hvor det bare sådan, du får en dårlig dag i dag. Nå, jamen okay vel. Jeg kan ikke se den her first person eller noget. Nope. Jeg kan crafte ting nu også. Der er så mange ting i det her spil, det var det helt åndssvagt. Plain game. Minty game. Oregano game. Mit oregano game er godt. Thyme game, plain game.
effects, så får vi noget mere fint. Lav mig noget kød. Oh, man. Use X to cook. Eat. You want some of this? No, I'm fine. I don't like eating this late. Okay. After all that. Det må være fint. Hvad nu? All right. Well, we better get some rest. I want to be up at first light to find this monster. Okay. Jeg glæder mig lidt til at nu tager vi sgu hele den her mission i den her video. Det må I egentlig også gerne. Jeg beder jer hele tiden om at skrive ting, men når vi de her lange episoder, så kan det være, at I sidder og chiller lidt og bare kan sidde og skrive kommentarer løbende. Men hvis I er okay med at have sådan nogle lidt længere, hvor jeg tager en mission ad gangen nærmest, det vil sgu egentlig passe meget godt, tror jeg. Coffee? Sure. There you go. Det er meget filmisk også. So, what's your plan? Well, we'll see if we can track him, but we might need to lay bait to draw him out. Bears like fish, obviously, but they also have a sweet tooth. Jeg håber ikke, jeg er nødt til at gøre det her meget i deres spil. Shoot from the trees, but I prefer to hunt on the ground. More dangerous, but we'll have a much better chance of getting a good shot in. And if he bolts, we can start right off after him. Can you mix up this bait for me while I finish packing this up? Fish, berries. I tie it up in that rag when you're done. I hope you know what you're talking about. I grew up in the map. Predator bait. Do it. I was virtually weaned on bear meat. Okay, jeg er glad for, at det var ikke sådan en link up ting, vi skulle der. Back. Hov, leave. Sådan der. Så har vi prøvet at campe i det her spil. Jeg behøver ikke tale mere om det der, at jeg kunne miste mit job, men det er en virkelig mærkelig følelse. Men jeg er stadig der, jeg har stadig et job, jeg er virkelig glad for. Og det er sjovt nok sådan cirka det vigtigste, man kan have med et job, at være glad for et job. Har det bedste kollega ever. Altså, som jeg har prøvet, ikke? Virkelig, virkelig godt hold, jeg har. Meget dygtige mennesker. Og så er sikkert nogen, der er sådan, luk det her. Det er fint med mig, at I har den holdning. Det havde jeg også faktisk. Så begyndte jeg at arbejde, og så kunne jeg pludselig se, hvad det gjorde. Det var ret vildt. Og der er der rykket sig. Vi er fedt med rykket sig. Han virker som om han er syg eller noget. Han tror ikke han overlever så lang tid mere. Truth is, there's never really any getting out. And staying in, it's hard. You know that. But Bessie and I made it work. Bessie? Why? You thinking about getting out? Me? No, of course not. Eller hvad? Listen, if Dutch's grand plans work, and we can make enough money to go someplace new, really new. Maybe we can all have a new start. Anyway, for now, let's try and chase ourselves a bear, shall we? Det er godt nok dynamisk område her. Water here, see if he's been fishing again recently. Hold. Look for tracks, dung, bones, any sign of. Er det sådan der, der er eller der? Kan jeg så gøre noget? Inspect. Well, there's some paw marks here, Jose. They sure look big enough. Good. Let's hope it's him. Can you? Den vej. Which way he went? This way. Vi går bare. Okay, nu må det jeg stoppe med, at jeg mister min våben. Ej, så er jeg jo nødt til at gå tilbage som hest. Var det jo min hest? Det her, ikke? Der. Tak. Tak. Det var da helt utroligt. Ligger han våbne hver gang? Altså, hvad fanden? Det er jo sindssygt irriterende, at den ikke bare har et standard loadout. Og så tager vi også lige shotgun. Var det shotgun?
Carbine repeater, hvad er min... det er den bedre? Den er jo meget bedre. Vi kører med det her. Fedt. Ej, så skal jeg gøre det her, og så skal jeg gøre det her, fokusere. Og så er det svært at se. Hvor blev det af? Herovre? Der. Ja, okay, det er sikkert meget realistisk, at man sådan skal holde øje med de her tracks. Så skal jeg gøre det her igen. Og der er et clue derovre. Ja, cool. Wait a minute. Something on the ground here. Yep, inspect. Half-eaten fish here. Must have been left by our friend, I reckon. And up in yeah, well, let's see if there's anything else. Follow the trail. Yep, I tracked it over, can I see? Var det ikke cirka her? Så gør vi sådan igen. Okay, det her er bare ikke sjovt. Det er bare mærkeligt. Take a look, hvad? Bear dung. Og stadig her. Ja, det er også det, vi gør. Og så når jeg løber, så bevæger den sig bare mega hurtigt. Er det godt eller dårligt? Det er nok en dårlig ting. We lost her. For now. A little optimism, Arthur. Well, what do you think? I think we split up in each look. Either that or we could place bait here. That could work. Which you think? Use bait. Nu har vi det. Let's bait here. Fine by me. Let's leave the bag over there. By those boulders up ahead. Det andet virker meget som en den ene også dør ting. Near the large rocks. Sådan herover eller hvad? Nej, herover. Hvor radaren siger. Som I kan se nu. Open satchel. Jesus Christ, der er mange trin i det her, hva? Use. Kom nu. Hvor skal vi vente herovre? Okay, jeg har lyst til at bruge shotgunnen, men... Carbine repeater. Wait for the bear. 1,000 pounds, you say? More or less. Big scar down his face. Hey, did that bait look okay to you? I think so. You're the expert. Ready with your gun there? Oh, yeah. You okay? You seem nervous. So do you. Hvad skader mest? Shotgunnen selvfølgelig, men den her skader også meget. Regular. Der er forskellige typer. Den der, den range kommer ikke til, vi er nødt til at bruge den her. I'm fine. Senere i den her serie vil jeg fortælle jer om, dengang jeg var mega tyk. Det her er det et problem nu. Den kommer løbende lige om lidt. We only just said it, Jose. I know, but we need to do this right. Jeg har en følelse af, at den kommer frem, når vi går derhen. Lad os lige se. Men på den side har min intuition omkring det her spil ikke været særlig god. We had here. Got your knife? Oh, here we go. Wow! Easy. Skyd efter hovedet, mand. Hvad? Det er dig. Return to the area alone? What? Hvad? Hvad? Så det... Nå, ja, ja, okay. Så det her var bare sådan en opvarmningsmission. Okay. Så vi kan jage den senere. Okay, så vi kan jage en legendarisk bjørn senere. Og ikke hvad jeg håbede på, men fair nok. That was fun. Det
You know what, Arthur Morgan? I'm a little old and beaten up to be after the biggest game. You can have this. What is it? It's a map. A man in a bar gave it to me. Med legendariske dyr. That's another story. He said it told him where to find some real... Jeg kan lige lægge den på mit skæg også, forresten. Thank you. It's a pleasure. You saved my life, Arthur. I think I'm going back to camp to lick my wounds. You coming or you gonna track that monster? Well, yeah, let's go to bay. I'm coming with you. Let's get going. Så er vi den til gode. Det er sgu et godt spil. Det er det. Det har nogle underlige ting, der sådan så bare lidt weird et par gange, sådan kontrolmæssigt og sådan noget, men det er også... Og det er svært at bedømme sådan et spil, synes jeg, eller kritisere det, fordi det er så kæmpestort, det her. Sådan uoverskueligt stort. Og jeg skal måske også bare lige vikle min hjerne omkring et par ting. Let's see if Dutch gives us any crap about disappearing like that. I don't need another. We gotta be out there making money speech. Come on, man. Just out scoping a lead. He doesn't need to know it's a big furry one. Well, thanks, Arthur. I probably owe you one. Men altså, vi ved i hvert fald, der er noget på vej. Noget togrøveri, noget bankrøveri. Så jeg håber, I vil se med i den her serie. Det var den mission. Jeg håber, I vil give videoen et like. Jeg håber, I kan lide den her serie. Jeg håber, I har det godt. Og jeg er bare gerne sige tak, fordi I gider at kigge med. Det er mega fedt. Og hvis I har forslag til kanalen, så skal I... Det behøver jeg aldrig være, bare fordi jeg spørger om det, at I kommer med det. I skal bare sige til, hvis der er et eller andet, tænker... Ved du hvad, Thomas? Jeg synes, det her skal I sgu bare gøre. Så vi ses alle sammen i morgen kl. 15. Hej.